Hård metalrock, headbanging og så børn, ja, det er jo ikke ting, vi normalt forbinder med hinanden, men det skal vi måske til. For billetterne til det, der hedder Børnenes Metalfestival i Odense, er blevet revet væk, så nu tager den festival på turné til de 4 største danske byer. Bankende beats. Hardcore heavy. Hvad er din yndlingsform for musik? Rockmusik. Og hvorfor rockmusik? Fordi det larmer. Og farvestrålende høreværn. Men jeg tror ikke, det kommer til at larme meget, fordi jeg har hørebøffer på. Vi er til Børnenes Metalfestival i Odense. Det er sjovt. Vi hører, hvad du har fået malet ansigtet. Rockstjerne. Udover dødsmetal Så min ven, kunne du tænke lidt glimmer på? handler det altså også om at se lidt sej ud. Er du klar til at se dig selv? 2, 1. Det er flot, fordi det ligner en drage, og jeg kan godt lide drager. Det er kun et år siden, at festivalen spillede op til headbanging og heavy i børnehøjde for første gang. Jeg synes, børn de har ret til nogle ordentlige kulturtilbud. Hvorfor skulle de ikke have deres egen Roskilde Festival på en søndag? I hjembyen Odense er der udsolgt, og i år udvider festivalen og kommer til alle landets 4 største byer. Børn bliver eksponeret for enormt meget disco-dasko i storcentrene. De skal have lov til at opleve håndspillet musik, spillet af autentiske gode rollemodeller. Hvorfor skulle det ikke være lige så naturligt at tage til heavy, som at tage til håndbold? Det er min mission. Konceptet er klart. Alt er på børnenes præmisser. Hvad er det bedste indtil videre ved hele dagen her? Popcorn og slåsøjs. Er det børnemusikken? Lidt. Voksne er kun velkomne, hvis de følges med børn. Hvorfor er det fedt, når det er for børn? Fordi de voksne skal stå bagved. Hop. Høreværn. Headbang. Alt i alt en temmelig hardcore palmesøndag på Fyn. Og næste Børnemetalfestival er i Aarhus den 1. juni. Og